Det her er globen. Den er udviklet af NOAA i USA. Der er lidt over 100 glober i verden. De 7 af dem findes i Europa. Heraf er der en i Danmark i Holeby på Lolland. Vi har over 400 datasæt, som kan vises på globen. Mange af de datasæt, som vi viser på globen i Holeby, handler om klimaændringer. Vi får mange af vores data fra NOAA og NASA i USA. Men vi har også mange andre datasæt. Her vises, hvordan det radioaktive udslip fra Fukushima i 2011 blev spredt ud over den nordlige halvkugle. I nogle tilfælde kan det være rigtig godt at finde et bestemt sted i verden, og så kan vi dreje rundt på globen, som vi har lyst til, ligesom hvis det var en globus. En af de ting, vi kan vise på globen, det er blandt andet den kommercielle flytransport. Derudover kan vi også vise, hvordan skibsruter ligger rundt om i hele verden. En af de ting, som er rigtig gode til at vise på globen, det er blandt andet geologi. Her ses vulkanerne, og lige om lidt så kommer der også plader på, så man kan se, hvor de forskellige tektoniske plader ligger henne i verden. Anden type for datasæt, det er Facebook-relationer i verden. Her tegnet ind uden noget verdenskort. I globen har vi mulighed for at vise rigtig meget om astronomi. Vi har mulighed for at vise planeterne i vores solsystem, og vi har også mulighed for at vise eksoplaneter. Men det er også muligt at vise andet end geografi og fysik på globen. Her der er det matematik, der bliver vist.